Anlægsbranchen er egentlig et godt sted i forhold til de udfordringer og kompetencer, der sådan set er brug for både at øge konkurrenceevnen, men faktisk også at gøre den til en bæredygtig branche. Og det er den dels fordi, at vi allerede generelt set i Danmark er ret digitaliseret, men faktisk også fordi, at vi har været gode til at tage nye værktøjer i brug. Om 10 år er branchen et sted, hvor det at samarbejde, det at lytte til hinanden, det at lære hinandens fejl, det er en naturlig del af hverdagen. Det at absorbere ny teknologi eller digitalisere sin arbejdsgang, det er bare en del af forretningen. Hvis innovationshøjden i anlægsbranchen skal fastholdes og udvikles, så skal man turde fejle. Man skal indgå nye partnerskaber og relationer, og så skal man måske mere have fokus på processen og den læring, der foregår i processen, i stedet for slutmålet og resultatet.